Eddie, hvad vil du være, når du bliver voksen? Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Hvad vil du være, når du bliver voksen? Du vil være skater. Professionel skater. Det er meget sjovt at være skuespiller. Ja. Det ved du ikke. Hvad vil du være, når du bliver voksen? Så vil jeg børsvekselere. Børsvekselere? Wow.